Hold da kæft, mand. Ja, hvad sker der? Jeg fik ikke grej. Det går heller ikke. Du er åben. Bare åben for gæster. Ej, hvor det gør dårligt for det. Ej, hvor sat. Åh, du er sgu også åben. Ej, hvor det dårligt. Og det er godt virkelig. Og der crasher her. Like a boss. Gangen er kommet nu. Nej, det gør han ikke. Hyg, du har pælt ham der. Okay, du er fucking langt bagud, man. Jamen, jeg blev raped i de der bots, man. Jeg var sindssygt. Blev du raped der bots? Ja, jeg gør sgu. De er så langsomme, hvis man kører galt, så du bare fuck de start. Ja, lige præcis. Fuck, kæft, man. Jeg skulle rundt 50 gange. Nu kommer jeg. Giver plads. Ej, Mikkel, vi er syge nok. Er vi godt handler om det her? Ja, ja. Vi sørger for ikke at smadre hinandens racer. Vi er rigtige teammates. Men jeg kan godt se, at du er hurtigere svingende. Holy shit. Du var før på gassen. Jeg havde lige kun. Ja, vi kunne køre den anden af jo. Hvor er det dårligt, mand. Der var da sindssygt nogle styrt, jeg havde den vane her. Fuck, det var dårligt. Jeg elsker det map her. Jeg elsker det her map her. Det er fucking nice. Jeg glemte at dreje, men de første 5 sving eller jeg glemte at bruge håndbremsen. Og jeg kører bare fuldt fart ind i barrieren. Mikkel, sæt det der på, så vi tager damage nu. Ja. Voldsom damage, men okay. Ikke skal betale.